Hver dag hjælper vi virksomheder med at håndtere deres farlige affald. Med en professionel og transparent håndtering får I en tryg og sikker affaldsproces, som overholder lovgivningen, sikrer korrekt opmærkning og gør det nemt for jer at dokumentere jeres affaldsrejse. Stena Recycling er en af Nordens største genvindingsvirksomheder, og vores mål er at løfte jeres affald højere op i affaldshierarkiet, så vi sammen kan bidrage til en bæredygtig værdikæde. Det gør vi blandt andet ved at øge kvaliteten af materialerne og reducere det affald, som sendes til forbrænding eller deponi. Vi sikrer, at vi altid kan tilbyde jer nogle attraktive processer ved løbende at investere i ny miljøteknologi, samt optimering af vores nuværende processer for de enkelte affaldstyper. Vi er din cirkulære partner, hvor vi sammen gør en forskel for jer og for miljøet. Sammen skaber vi en bæredygtig fremtid.